Far ved det godt, Walter. Far burde spærres inde. Far en trussel mod samfundet. Udstødt af hus og hjem af familiejournalen. Ja, far udviklede sig til en spidsbelastning, Walter. Ja, den endda formelt sagt. Walter? Mm? Far er sindssyg. Åh! Oh. Der er øjeblik i hans liv, hvor han kun er storkstobi, men alligevel... Ej da. Jo, Walter, far skal ikke ynke sig nogen bedstemor eller faster. Eller et jagtgevær, eller en benzintank, eller en pumpstok, eller noget som helst, Walter. Bare et stykke med lever på steg, tak. Der er ingen grund til at skjule det længere, Walter, for hverken dig eller omverden eller klodsmos. Ved du hvad? Nej. Skal jeg fortælle dig? Ja. Rent ud af mølposen. Jo, tak. Far skulle have det vise snit, Walter, i begge sider af hatten, uden pardon. Og så kan du godt tage at svare far ærligt uden omsving, ikke? Far kan tåle at høre det, ved du ikke? Er det ikke rigtigt, far skulle i gabestok foran den lille havfru i frostvær, Walter? Nå jo, nu du selv siger det, så. Du skal ikke være næsvis, Walter. Hvorfor er der ingen asje på fars levpesteg? Jeg ved ikke det. Hvor kom I til? Gabestok? Nej, det er sgu for smukt, Walter. Og far skulle have hugget hovedet af en gouloise, eller hvad fanden de franske vinbønder kalder deres barberblæge. Guillotine, Carlo. Ja, brillantine, ja. Meget fikse det. Far skulle overhældes med brandfarlig brillantine og sove på en asbestmadras, skulle han. Det skulle være sundhedsfarligt. Det skal du ikke gøre. Ja, du skal ikke føre dig frem med din hygiejnevin, Walter. Du kunne godt indtage en lavere cerutføring over for far, når hans karosseri er ved at kunne dø, ikke? Spekulerer på noget? Ja, det var salig far. Han sagde jo altid, at... Ja, hvad, Walter? At en pistol ind i munden, det skulle være så effektivt. Du ved. Ja, det har en meget god fornemmelse af. Nej. Dog. Det griser frygteligt på væggen. Og tør op efter far, når han ser på væggen. Det giver du ikke, vel? Der. Nej, der. Det er sjovt, som din fantasi er flink til at dræbe far, hva'? Du har måske også puttet en håndgranat i fars asje, som ikke er der. Nej. Jeg prøver bare at hjælpe. Ja, så kan vi have patronskæng til det. Ser det ikke rejse lige op, vel? Hvad?